Inden du lytter til ugens udgave af Brian Mørk Show, så er der lige en lille advarsel. Der sker nemlig nogle gange det, når man optager, at en tekniker kommer til at lave en lille fejl, og at lyden derfor ikke bliver særlig god. Og i det her tilfælde er lydteknikeren desværre mig. Ja, jeg kom til at sætte en ledning forkert i, og det betyder, at den her uges afsnit lyder ikke helt så godt, som det kunne have lyttet, og som du er vant til på lytbar.dk. Det lyder måske 7,5 gange dårligere, end det plejer. Det betyder ikke, at afsnittet er blevet dårligere. Det er stadig et rigtig, rigtig sjovt afsnit. Det betyder bare, at du skal vente dig til, at det ikke lyder helt så crisp og nice, som det plejer at gøre. Og det vil jeg selvfølgelig gerne sige undskyld til dig for, men allermest undskyld til Ditte Hansen, Louise Miritz og Jonas Schmidt, som er så søde at dukke op den her uge. Men sæt dig tilbage, eller løb en tur og cykel, mens du lytter til den her uges afsnit af Brian Mørk Show. Tak for det. I dag i studiet, ikke bare to af de mest aktuelle komikere i Danmark, men to af de mest aktuelle mennesker. Hvis du spørger mig, det og intet mindre kunne jeg forestille mig kommer til at ske i det her afsnit af Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk, og det her show er opkaldt efter mig, fordi at, det hedder Brian Mørk Show, og det er et show opkaldt efter mig. Og som sagt, så har jeg to af de mest aktuelle gæster. Vi er nogen aldrig ikke rigtig aktuelle gæster hver uge. Men dem er føles mere aktuelt, fordi jeg lige har kigget på forsiden af et Se og Hør, hvor de fylder næsten hele bagsiden af det ude på kontoret, hvor jeg arbejder. Og det er Louise Miritz og Ditte Hansen. Velkommen til. Tak. Når jeg siger, at I er aktuelle, så er det fordi, at I begge to har et tv-program kørende i øjeblikket, som folk er ret glade for. Og nu har jeg selv set noget af det tv-program. Og det er PCSG. Tak. Hvordan har I det selv med det? Er I tilfredse med det? Hvad hedder tv-programmet, og hvor kører det? Louise og Ditte hedder. Nå nej. Nå nej. Åh, oh, nu igen. Nej, igen. Ditte og Louise. På DR, ikke? Jo. Ja. Og det er jo ikke engang et rigtigt sketchprogram. Det er jo det er lidt noget andet. Mhm. Ja, det kører på DR1, så ja. Det vi pitchede det jo ligesom til DR1 for at sige, at det er en rigtig serie, ligesom. Mm. Og man lærer de her to kvinder kende gennem 8 aftener. Ja. Så sagde de også, at det skulle være sjovt. Og det, altså, de prøvede jo med den der tv-serie Lykke, og så lovede vi dem, at de også ville være mere kantet end den. De prøvede hvad med den her tv-serie Lykke? At være sjov? De prøvede at være sjov med Lykke, ikke? Ja, de prøvede at komme med. Er det, jeg hørte dig sige? Ja. Louise var med, så hun må godt sige det. Jeg kan godt sige noget om noget, man selv har med det. Ja, men som, altså, man, hvis man lader mærke til det, så var der ligesom, kvinderne havde BH'er på, når der var noget sex og sådan noget. Det er jo kedeligt. Ja. Det er jo ikke virkelig noget. Nej, det er det ikke. Så vi giver nogle bryster i vores tv-serie. Jamen, det er jo lidt det, I kan, som sådan ting, som det ikke kan. Det er ikke. I kan bryster. Nej, men I kan virke. I kan lige sådan, der er sådan lidt mere ægte, det I laver, ikke? Fordi at, jeg havde snakket med en redaktør på TV2 for nogle år siden, hvor han sagde, at det comedy, jeg skrev, var for lidt for mørkt og lidt for trist i virkeligheden. Mm. Og derfor kunne man ikke lave det på TV2 på det tidspunkt. Og så jeg jeres ting, og tænkte, der er noget smerte bag alt det der comedy, I laver. Og noget ægte, det går lidt nas. Ja. Og det var, jeg sagde på det tidspunkt, at det var det, der gjorde comedy sjovere. Det gjorde det mere ægte og skægt. Og I har fået lov til at lave det. Det må være mega fedt. Ja, de har det ikke opdaget, tror jeg måske. Ej, det passer ikke, for de var faktisk med på Dramedy-tanken. Start drama comedy. Og så har vi bevidst tilstrækket, at det skulle være rigtige mennesker. Mm. Og det er lidt jer selv, ikke? Jo, det er sådan en forstørrelse af os selv. Der er skruet op for alle vores fejl, kan man sige. Ikke? Men de bunder i os selv, alle de fejl, de har rod i os selv, så er der bare skruet op for dem, og jeg udstiller. Ja. Så det der tragikomiske der, ikke, som ligesom kilder, synes vi. Altså, jeg er helt enig med dig. Altså, at, det er der, det batter. Og vi også, ja, så er vi inspireret af, det er jo en tendens, der kommer på USA lige nu, ikke, med Louise og Lina Dunham-serie. Altså, det er det der med
en humanistisk humor på en eller anden måde, som bunder i rigtige mennesker, der bare er kikset og virkelig. Det er også. Men for det, nogle gange i det jeres indlæg, der virker I fremstår en lille smule, der sørgelige og triste. Ja, ja. Og er det noget, I skal grave ned i jer selv efter, for at finde det frem? Eller altså, det spørger om, er I sørgelige og triste? Ja, ja. Nej, men vi har jo selvironi, men man kan sige, at vores figurer, altså vi... Altså, vi udleverer vores fejl, men vi har placeret os i nogle situationer, som ender med at skide sjove, men hvor man også ligesom tænker, når... Altså, man får empati for dem. Altså, vi er jo bevidst... vi havde jo et kort moment, hvor vi diskuterede, om jeg skulle være ditte-agtig, ikke? Om vi skulle bytte roller. Ah, okay. Ja. Og endte med at lade være, fordi vi ville sætte røven i klaskehøjde. Så det er mine egne svagheder. Vores egne respektive svagheder, som vi ligesom har skruet op for, fordi så gør det, altså har vi mere på spil, det gør mere ondt, det er sjovere, og man kender sin lus på gangen, og for mig er det der kontrol, og utrolig negativ. Men gør det ikke hårdt at spille det? Altså hvis ikke det er jeres egen sårbarhed, og I står der uden tøj på, og I føler jer lidt nøgne, og alt er lidt... Men vi oplevede jo, at det var enormt befriende at skrive det, og så da vi så skulle spille, så blev det kæmpe krop. Jeg kan ikke spille det. Ja. Og vi var virkelig ude, om vi skulle sige, at det var bedre pappekat til at gøre det i stedet for, at det ville sikkert også være bedre og sådan noget. Det var virkelig svært skifte, at vi skulle se os selv. Det ville jeg virkelig ikke have lyst til at gøre selv, eller? Nej! Don't go there. Ej, men altså det der med, det er sådan fejlen og sprækken, der er jo ikke meget humor i det perfekte og det lækre. Det er der jo bare ikke. Altså, det gælder jo sådan set alt humor. Det er jo, hvor man falder og glider i bananskram og dummer sig. Det er jo det... Det er sjovt. Men Louise, du sagde det med, at der er noget empati over jeres karakterer, og det er der rigtig, rigtig meget. For når man sidder og ser det, tænker man har ondt af personen, det sker for, ikke? Og man holder med den her person. Altså. Og jeg er ikke, det synes jeg længe siden, jeg har set noget comedy i Danmark, der har virket, hvor man har følt for de personer, det sker for. Det synes jeg ikke rigtigt, man har haft endnu. Mm. Og som du sagde før, det er en amerikansk ting, hvor man føler, at man kender den her person, man har med dem. Og det har jeg så ikke rigtig set før. Altså, jeg har set masser af comedy, der var rigtig, rigtig sjovt og skægt. Men det der empati noget, det er ret fedt, at I har bragt det til. Og jeg har fået lov til at lave det. Det overrasker mig lidt. Ja. Men der kan man sige, fordi vi pitcher på DR1, som er vant til at lave de der søndagsserier, som har noget tyngde. Så vi kom jo og sagde, at det her har tyngde, men vi ligger også være sjov for DR1 at gå den sjove vej. Altså, så på en måde, så pitchede vi et sted, hvor de var vant til det. Ja. Vi havde ikke fået lov at lave det, hvis de havde haft mindre tyngde. Men i det hele taget, det er, at jeg får lov til at lave en komedieserie, som er så meget comedy, overrasker mig lidt. Ja. For det er jo ikke rigtig den vej, vinden har blæst på hverken TV2 eller DR. Overhovedet. Nej, det må man sige. Ikke, hvordan vi slapper igen. Nej, overhovedet. Men har I skulle kæmpe for det? Har I... Jeg vil sige, at vores første pitchmøde var sgu ikke at kæmpe for det. Det var, ja, det lyder fandme spændende. Jamen, sådan er alle pitchmøder først. Ja, det er det. Der er ikke noget, man overhovedet har fingrene i klemme eller noget. Der er ikke, altså, bordet fanger jo ikke på den måde. Det er nemt nok at sige. Du kan komme med hvad som helst. Kom med noget mere. Gå hjem og lave en outline. Ja. men den næste pitchmøde var også, det lyder meget spændende. Så jeg synes ikke, vi har fået... Jo, vi har også mødt angst. Det har vi. Chef for angst. Har ja, vi har mødt noget taber i mændene på gulvet. Ja. Vi har mødt nogle ting, som vi tror, nogle spørgsmål, man ikke tror, man vil stille med omvendt fortegn. Ja, hvad for eksempel? Skrammer i det andet. Nå, okay, ja. Er du blevet mødt med, om du skræmte det andet? Og så det der med lidt mere... Jamen, jeg ved, jeg gør det. Ja. Det er bare sådan, du gør spørgsmål. Ja. Nej, men og det der likeability, det der med, at Louise er for sur, dit er for meget, har vi også måttet kæmpe lidt med. Vi synes jo bare, at de er nuancerede, men der er jo det der likability. Jeg har hørt Lina Dunham sige, fuck likability, det handler om relatability. Mm-hmm. Klogt sagt, fordi vi kan i hvert fald mærke, at vi har ramt et eller andet i folk, som er genkendeligt i det der fejlbarlige noget. Og, ja, og nuanceret, vil jeg kalde det. Og som jeg sagde til jer tidligere, så har jeg på mit dagligdags arbejde i tv-branchen, har jeg snakket med folk i branchen, som har siddet og kigget på det, og som alle, og det har jeg heller ikke været rigtig vant til, at jeg kan spørge både de mandlige medarbejdere og de kvindelige medarbejdere, de unge og de lidt ældre medarbejdere, om hvad de synes om det her. Og alle er enige omkring det her. Og det tror jeg må være relatability i det. At du har en følelse af, ja, de kunne også være mig. Mm-hmm. Og mit næste spørgsmål er måske lidt edgy, fordi at er kvinde-comedy mere relatable? Skal man kunne føle kvinde-comedy mere, end man skal mande-comedy? Fordi mande-comedy måske mere matematisk. At man kan grine af en punchline som mand, men kvinder skal kunne føle
Altså som sagt, er vores, en af vores store inspirationer er jo Louis, ja. og det er jo en mand midt i livet på ja. skæg og små fed og rødhår. Men den er også populær, både hos mænd og kvinderne. Ja, men det er jo normalt. En mand, kan man sige. Ja. Det er jo totalt mandlig hjerne, han har selv lavet, skrevet og illustreret. Så det er jo et eksempel på en modsatte. Okay, jeg tror, det er, at normalt, hvis du ser en comedy-serie, det er meget nemt at skille comedy-serier op i ting, som piger ser, og ting, som mænd ser. Ja, ja. Og Louis er en serie, der rammer begge. Ja. Og så er det derfor, jeg mener, at det der ved, at man kan relate til personen, okay, og have smerter hans problemer. Okay, publikum relaterer til tingene, ja. Og det kvindelige publikum tænker, du relaterer mere til noget, der er... Og man kan identificere. Ja, men du ved, en mandeserie, mænd kan jo sidde og grine af, hvad fanden bliver, langt fra Las Vegas, fordi der sker noget dumt, der ikke ville ske i virkeligheden. Ja. Men du kan ikke relatere til nogen af karaktererne. De er jo ligegyldige en-dimensionskarakterer, der er med i sådan en serie. Og det kan mænd sidde og grine af, hvor både mænd og kvinder kan grine af jeres. Altså, jeg bliver simpelthen svaret skyldig. Jeg ved sgu ikke, om der er forskel på mænd og kvinder på den front. Jeg aner det ikke. Nej, altså, generaliserer jeg måske, men ellers er det et spørgsmål om smag. For jeg kan også godt lide nogle gange det der. Totalt fjolle. Jeg elsker alle de der Seth Rogen-film, og har hans partner der og sådan noget. Det er totalt pjattet med. Og jeg kan også godt lide det matematiske i en god punchline, når man ser stand-up. Men hvis du vil generalisere, så står jeg godt, hvad du mener. Og jeg elsker at generalisere. Ja, fyr den af. Der er ikke ret mange ting, jeg synes er federe lige præcis det. Men ting er, og nu bliver jeg helt bundærlig, og det er lidt pinligt fra min side, og jeg indrømmer det, og jeg er lidt bange for at skulle indrømme det. Men da jeg hørte om, at vi skulle lave serien, der min første tanke var, og det her kommer til at lyde virkelig modbydeligt, min første tanke var, kan jeg vide, hvem af mine kollegaer, der skal skrive det? Ja. Hvor jeg tænkte, at det, fordi normalt ville det være sådan, min erfaring med den slags, når kvinder laver en serie, så er det altid, at der sidder nogle mænd og finder på det. Mm. Jeg kan huske, jeg blev meget skuffet over Smack the Pony, for eksempel, den engelske serie, som fik meget med ros for, at der var kvinder, der var virkelig skægge, hvor jeg tjekkede, der havde skrevet det, og der var 50 mænd, der havde skrevet det, der havde fundet på det hele, simpelthen. Mm. Og jeg tænkte, hvem af mine kollegaer, så skal jeg så skrive det her program? Og da jeg så fandt ud af, at I finder på det, altså det er jeres idéer, så blev jeg bare sådan helt sådan, ja, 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 helt super fedt, at det endelig er kommet til Danmark. Fordi Lena Dunham gør det i Amerika og sådan noget. Ja, ja, præcis. Amy Schumer med det, men i Danmark er det rigtigt? Det sker simpelthen bare ikke. Linda gør det vel. Jamen hun har også mænd til at sidde og skrive sammen med hende. Altså hun har gode idéer, hun skriver også selv, men hun har jo altså helt mandeforfatterhold, ikke? Fordi der, hun kan jo ikke, hvis hun ville have kvindelige forfattere, hvor skulle hun finde dem henne til hendes ting? Ja, altså hvad har vi? Vi har vel, hun skrev vel også med Christina, ikke også? Jo, det gjorde hun faktisk, ja. Mette Heno har vi vel, og man har måske jo straks. Jamen så den der lange historie kort, synes jeg faktisk, har I set den? Nej, ikke noget, nej. Skrevet to kvinder, Marie-Louise Kane og Marie Tugge, som ligesom, synes jeg er totalt grineren. Altså virkelig sådan det der, vi også tilstræber, folk taler, som vi taler, og humoren kommer deraf, ikke? Men ja, det er rigtigt, vi skal ud og... Ja, der skal ud og... Er der flere, der skal gøre? Ja. Jamen også for at vise, at man kan. Altså fordi hvis du går ud i Danmark nu, og du ikke er i form for comedy-branche, og spørger folk, om kvinder er sjove, og de ikke har set det amerikanske comedy, der fungerer, eller der er også noget godt fra England faktisk med sjove kvinder, så har du jo ikke et billede af, at det kan lade sig gøre rigtigt. Ja. Så har du jo sådan en image af, hvad en kvindelig komiker er. Og... Altså vi er jo meget inspireret, hvis jeg også er Helle Rysling, som jo har skrevet... Altså for mig de største øjne, når komisk er vokset op med flamberede hjerter og koksikulier, har virkelig været altså kvindelige forbilleder. Ja, ja. Det kan lade sig gøre, at den kvindelige stemme også. Ja, ja, ja. Der ville være Kirsten Lehfeldt faktisk. Ja. Men altså den scene med pølsen, det var sådan øjenåbner som ung pige. Altså hold nu kæft, mand, kan man det? Plus er det det, man kan huske fra filmen. Altså når man tænker tilbage, tænker man, det var sgu det der med pølserne og hendes tænder. Man tænker, ja. Hun var så grædt, hun var så sjov, og det var så fantastisk. Altså. Og det var uhørt, det kunne man simpelthen ikke gøre. Det er helt så fedt, man. Ja, det var så sjovt. Hvad er det, vi spørger om? Hvorfor komik? Hvorfor vil jeg gerne være komik? Som skuespiller, jeg ved, at I har begge to lavet comedy før. Ja. Masser af comedy. Men hvorfor, når I står der som unge skuespillertype, hvorfor går I den her vej? En ditte, hun er høj og ser mærkelig ud. Der var ingen anden vej. Men hvorfor dig, Lys, der er så køn og lille og passer ind? Ingen undskyldning. Jeg tror lige, at jeg har stået og blevet spurgt om, vil du ikke spille Julie? Og så har jeg stået, og så har jeg kommet en masse forslag til, hvad Shakespeare skulle have gjort bedre. Og så var jeg kommet med at ringe til mig. Så nu, jeg har jo nogle pointer. Nu lærer mange kvinder at skulle komme. Men hvorfor havde I en teenage-ting, ligesom alle mine mandlige kollegaer har haft den der teenage-ting, og til pege fra gymnasiet og sådan noget? Vi er bare klogere. Det er bare klogere. Ja. Det er sådan, at man ser altid bare galt, og der er noget, der skal være bedre, det er fandme uretfærdigt. Det kan man jo ikke med et drama. Altså, så det, jeg hørte dig sige, og som jeg tror, jeg er enig med dig i, det er, at I er mere intelligente end bare ganske mindre skuespillere. Jeg tror, det er det. Det er det, ikke? Okay,
De skal bare læse lidt af og, og græde på kommando, hvor I skal... Ja, det er så ydmygende at være skuespiller. Vi skal bare stå til det. Ja. Men det, I laver nu, altså den drama, det, det I laver nu, er jo stadigvæk meget drama-agtigt. Altså, I er jo, det, I laver jo også rigtig skuespil, når I står der. Jamen, det er klart, det er jo det, vi kommer fra. Det tror jeg, det er nødt til, for at kunne føles, for at kunne føle den her smertelige, det, der er I nødt til at lave rigtig godt skuespil, ja. Ja, ja. Altså, det var, det var planen, at det er gennemskrevet, man skal ikke improviseret overhovedet. Ja. Og så tænkte vi, så hører vi nogle gode skuespillere, som simpelthen kan give det liv. Fordi det skal blandt andet siges, det vi har skrevet. Ja. Så ja, det, det var planen. Er I, jeg har ikke kigget så meget på, på hvem der laver jeres ting. Er I inde over instruktionen selv? Altså? Vi har Niklas Bendiksen på, så... Der foregår sindssygt meget arrangementsmæssigt i vores scener. Det eneste, vi, altså, vi besluttede, at vi skrev det, der skal være en modstand i scenen. Der, vi, vi er i gang med noget, der sidder aldrig nogen, bare to mennesker over for hinanden og taler. Og, og det er Niklas skide god til, og så sammen med fotografen og så videre, for det der liv til, det kunne vi aldrig, altså på den måde, så kan man sige, hvis der var scener, vi ikke var med i, så stod man ved med monitoren, og så var man, men så var man måske mere forfatteren, som så, som så kunne, kunne mærke, hvis der skulle tilføres noget nyt, eller dengang jeg råbte op til dig, har du mascara på, din bitch? Ja, tag mascara af, for helvede, du sover. Det er fordi, vi har jo sådan et dogme med, altså ligesom, amerikanske serier, der har de jo sminke på, mm-hmm. At det har vi altså ikke. Så vores udgangspunkt er, at vi ikke er særlig sminket, men når vi så går i bad og sover, så skal vi. Og så var der lige en sminkør, der havde listet lidt mascara. Uden du lige opdagede det? Ja. Ja, ja. Har der været ting, som I har skrevet i manus, som I har tænkt, det her har jeg ikke lyst til at lave rigtigt? Jeg tror, jeg tror vi dropper det. Ja, nej, der er blevet censureret lidt ved. Det er jo cheferne. Det er cheferne. Der har været noget med mænds numser. Altså, det er, det er no-go på DR1. Hvad har du det? Put ting op i mænds numser. Nå, på den måde. Ah, ja, det, er, altså, det er noget sådan... andet end bare at sige mænds numser, synes jeg. Nå ja, mænds numser må gerne være der. Ja, det kan godt. Op i mænds numser. Ja, det er også lidt noget. Det er simpelthen grænsen. Ja, ja. Og det havde, det havde vi så påfaldende meget af. Det er taget ud. Don't ask. Jeg har lyst til at spørge lige. Men der er så meget erogen deroppe, som bare er forbudt åbenbart. Det er mega tænkt. Det bliver måske, ja. Får I en anden sæson, ved I det? Vi venter i spænding. Ja. Vi holder lige en... bliver hængende og snakker videre efter en pause, for jeg har lige en reklame ting. Så vi er tilbage igen lige efter pausen. Hey, tusind tak, fordi du lytter til Brian Mørk Show. Ja, i virkeligheden, tusind tak, fordi du lytter til alle de titler, vi har på lytbar.dk. Vi er meget, meget glade for, at du er der, og at du gider at høre på alt det, vi har at sige, fordi vi er så mega fede, som vi er. Men du kunne gøre os en kæmpe stor tjeneste, og det kunne du gøre ved at gå ind på iTunes, og så vælge den lytbar podcast, du bedst kan lide, eller nej, glem hvad jeg lige sagde. Gå ind på alle lytbare podcastene, og så kommenter på det. Lav en lille kommentar, ros os, fortæl os, hvor fede og hvor seje, og hvor meget du elsker os, og giv os en masse stjerner i anmeldelse. Hvis du gør det, så hjælper det os på iTunes. Man kan bedre opdage os på iTunes, så folk kan bedre se, at vi eksisterer, og det er det, vi gerne vil have. Folk vil gerne vide, at vi eksisterer. Så gå ind på iTunes, anmeld os og giv os nogle stjerner, så er du bare fremragende. Vi elsker dig rigtig meget. Vi skylder dig en tjeneste. Vi skylder dig simpelthen en tjeneste. Vi kommer hjem til dig, og så gør vi dig en tjeneste. Tak for det, mand. Velkommen tilbage i studiet. Jeg sidder stadig her med Louise Mieritz og Ditte Hansen for at snakke om deres nye sitcom-comedy-serie på Danmarks Radio, som jeg er meget, meget misundelig på, skal det lige siges, og kan også sige til jer, fordi jeg og alle mine kollegaer har jo drømt i årevis om at få lov til at lave noget, bare minder om det, I laver nu. Så, så der er sådan, der er misundelse lidt mere. Hvad? Ja? Undskyld, hvis det er. Hvad? Hvad? Jeg sidder lige og... Jamen, jeg har faktisk set dig før i noget tv. Jeg har nogle gange været i fjernsyn, ja. Men ser du, vi er lige i gang med at optage en optagelse. Lige ja, nu, så, nå, men det kan jeg godt se. Det er noget radio, vi laver eller andet. Ja, det kan du godt kalde det, ja. Og så sidder jeg med Louise og Dieter, vi er lige i gang med at snakke om deres nye tv. Jamen, det er jeres projekt og sådan noget. Det vil jeg ikke komme ind og forstyrre i. Det er ikke for at ødelægge stemningen eller noget. Men du hedder Brian Mørk. Ja, ja. Og jeg har også set jer. Og hvem er du, undskyld, må jeg spørge om det? Mit navn, det er John. John Smith, og jeg har lavet rigtig meget tv på et tidspunkt i en tidsperiode på en 10 år. Jeg kan godt kende dig, ja. Altså for 10 år siden, eller? Nej, det er 4-5 år siden. Så
vi stoppede med det. Det er ikke sikkert. Er det noget lokalt TV? Kan det noget? Nej, jeg har været politibetjent i en periode, ja. Og er det sådan set stadigvæk. Lige nu laver jeg liaisonsarbejde. Du laver også noget arbejde? Liaisonsarbejde for havnene rundt omkring i Danmark, hvor jeg tjekker, om der er olieudslip og sådan nogle ting. Er der olieudslip? Det kan da godt være. Ja, ja. Hvis der for eksempel kommer nogle olietanker ind, der har... Bare et hul. Ja. Hvis der kommer olietanker ind, og, som har postet et noget sten eller et eller andet, så kan der gå et hul. Ja. Så, men det, jeg tror, jeg er nødt til at vide, det er, hvad kan vi lige gøre for dig her, mens vi er i gang med optagning? Jamen, grunden til, at jeg kigger forbi nu, det er fordi, at jeg har fået nys om, at der foregår herude på Christianshavn, I laver noget forskellige podcast, det har jeg nemlig hørt. Jamen, det er rigtigt, ja. Og så går jeg simpelthen bare, jeg laver det der bang på dør, kan man det, for at se, hvad der foregår, fordi jeg har fået blod på tanden, for simpelthen at komme ind i branchen igen. Nå, okay, for jeg var lidt forvirret over det der med, at for vi har ikke nogen, der er ikke olielæg herude, vi har ikke nogen skrive. Nej, nu fortæller jeg bare om, hvad det egentlig er, jeg laver. Ja. Jeg har lavet meget politiarbejde, jeg har været indsatsstyrken i Danmark i mange år, og været gadebetjent, som man kalder det. Ja. Det er så ikke pt. Hvor der nogle misforståelser og andre ting, der har været. Jamen, det er også meget interessant, og det vil jeg gerne snakke med dig om, måske bagefter på et andet tidspunkt. Men muligheden for det er, hvis du for eksempel går og tænker, jeg godt tænker, at du har lavet Brian Mørk Show 1, 2, 3, 4, ja. Og du mangler noget sikkerhed i studiet, for eksempel, så siger jeg bare nu på stående fod, at du kan ringe til mig på 35, 36, 24, 76. Hvad mener du med sikkerhed i studiet? For vi har aldrig haft nogen problemer med sikkerhed. Nej, skulle det, være... det er fordi, I ikke har opdaget det. Fordi der kan jeg for eksempel herinde, der har jeg hænger en lang lampe. Ja, i studiet er lige over os. Og det er lysstoffrør. Og hvis det falder ned, og de små glassplinter, hvis du indånder dem, så kan du dø. Ja, så farligt kan det. Der er jo lysstoffrør af alle mulige steder på alle kontorer. Det jeg siger. Det ved du ikke, Brian Mørk. Det ved du ikke, men hvis det falder ned, og det splintrer, og du indånder de der små gas, altså gas, metalliske små glasstykker, så går de i lungevævet. Ja, men det er jo alle steder. Alle steder dine lunger. Men jeg får sådan der, hvor I arbejder til dig, der vil også lysstoffrør. Det tror jeg. Jamen det er fordi, I ikke har opdaget. Hvis det sker, at man for eksempel en ny, moderne pære, hvis den knuses, og du indånder det stykke, så kan man dø. Det er ikke godt. Nej, og det er der mange, der ikke ved, og det kan godt være, nej, nu skal I lade mig snakke. Ja. Fordi hvis det sker, så er der mange, der tænker, åh, nu er pæren gået i stykker, og så fejrer de det op på et fejeblad og smider den ud i skraldespanden. Det må du aldrig gøre. Fordi så senere hen, måske en uge efter, så dør. Men hvad kan jeg så spørge dig lige hurtigt her, før vi fortsætter vores andet interview? Ja. Kan jeg lige hurtigt spørge, hvad skal vi så gøre ved det? Altså, der er jo lysstoffrør alle steder. Og pære, ja. Der er jo lys, der er lyskilder over det hele, simpelthen. Men der er mange uger efter, dør man. Altså, det kan jo så... Altså... Man skal simpelthen forlade lokalet med det samme. Gå ud og ring til mig. Så kommer jeg og støvsuger det. Gud. Tusind tak for det. Det er virkelig godt. Det. Jeg får mit telefonnummer, så kan jeg komme. Og så har jeg jo også rigtig mange menneskelige kundskaber. Jeg ved meget om kærlighed og venskaber, og hvordan man knytter sig til hinanden rent venskabeligt eller i kærlighed. Men det er måske noget, vi kan, som sagt, snakke om. Vi kan måske mødes bagefter, og så er jeg færdig med at snakke med Louise og Ditte. Fordi vi er i gang med at tale om deres nye TV-projekt. Ja. Så det er altid også. Ja. Og hvis jeg har brug for noget sikkerhed, skal jeg også snakke. Jeg kan godt blive. Skal du have et kram, og så går du lige meget? Jeg er ikke så meget for fysisk kontakt, men tak for det. Altså, det er især med mennesker, jeg ikke kender sådan 100%. Mm-hmm. Hvis jeg kender dem 60%, så kan man begynder det at ligne noget. Ja. Hvis jeg kender dem måske 40%, så er jeg kender kun jer 10%. Men Louise, er du en krammer? Overhovedet ikke. Jeg kan heller ikke fysisk kontakt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg vil rigtig gerne have ud af døren. Ja. Jamen, altså, jeg kan bare sidde. Jeg kommer til at spille. Om det er måske fint nok. Altså, hvis vi kan afsætte, at du bare sidder helt stille, og så kan vi jo fortsætte vores snak. Jeg har jo lavet fjernsyn med Michael Spooner og Simon Bunde i en årrække, hvor de følger mig på arbejde i politiets indsatsstyrke. Mm-hmm. Hvor de for simpelthen, vi er de første i Danmark, de første politienhed, der faktisk lukker døren op for dansk fjernsyn, sådan, så man kan se, hvordan vi arbejder. For indblik i, hvad for nogle våben vi bruger. Vi har MP5'eren som sabelværvåben, og det er en hæklerkok. Det er, synes jeg, er spændende. Men John, og det er der mange mennesker, der interesserer sig utrolig meget for. Ja. Og det er bare det, jeg siger, at der stadigvæk er mulighed. Jeg synes slet ikke, det er en... Det er, altså, hvis man siger en spand, er fyldt med lakrids,
så er der spist måske kun overfladen af de lakridser. Altså, der er masser af lakridser. Jeg ved overhovedet ikke, hvad du snakker om. Jeg kan ikke helt længere følge med i, hvad det er, du mener. Ja, men, en allegori. Ja. Hvis du har et glas... Hvis du har et glas fyldt med vand, ja, så er det helt fyldt. Ja. Jamen, så langt er jeg med. Ja, ja, det kan jeg godt følge med. Og hvis du har taget to. Hvis du har drukket halvdelen, så er det halvt. Ja. Ja. Jamen, det, så meget man at drikke det sidste. Så kan du drikke det sidste. Ja. Og der mener jeg bare, jeg mener stadigvæk, at min vandflaske, den er fyldt med dejlig frisk dansk vand fra Danmark. Det er jeg glad for. Det er jeg super glad for. Og vi er blevet thirsty. Altså, du har kildet vores. Og jeg er sikker på, at det er interessant også. Ja. Det er det, der er emne, det vi snakker. Så det, jeg siger, det er bare ring på 35, 36, 22, 27. Hvad for nummer siger du? 35, 36, 22, 27, ja. Så skal jeg nok komme i en Jiffy. Ja. Så kommer jeg, og det kan være problemer med, hvis jeg har for eksempel smadret en pære. Ja, jamen, eller, så tror jeg, det vil give videre nu, ikke? Eller hvis I står i en situation, det der er rigtig farligt også, så mange det er værd, hvis jeg har kakler. Fliser på toilettet, ja, eller andre steder i carporten. Så kan man glide, især hvis det er vinter, ja, og hvis du kommer ind med, i din carport, der er kakker på gulvet, og kommer ind med støvler på, ja, så kan det være rigtig glat. Ja, jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og der kan det... Der er mit spørgsmål hurtigt. Hvad vil du kunne gøre i den situation, hvor man kommer hjem med... Salte. Ind i badeværelset, eller ind i køkkenet, ikke? Ja. Der vil du kunne salte, eller bruge sand. Lille hurtigt spørgsmål. Hvor mange mennesker har erfaring med frostgrader i badeværelser og køkken? Det har jeg. Rigtig meget erfaring med. Jeg prøvede engang at tage et fryselement ud. Fra en kummefryser. Du tager hårdt på dig, kan jeg mærke. Jeg er ked af det. Ja. Du tager en kummefryser. Hvad er det for nogle hårde minder, som jeg kan se? Altså, du tænker tilbage på noget, du kan se, at du har tøj i øjnene, og du er... Jamen, jeg bliver deprimeret af det, fordi at da jeg var lille, der min mor, hun havde det rigtig skidt. Og det er også det, jeg vil snakke om med varme og kulde. Det har rigtig meget at gøre med vores temperatur, om vi bliver syge. Ja, varme og kulde, det har meget at gøre med temperatur. Og min mor, hun døde af kulde, simpelthen. Ja. Hvor vinduerne var åbne, og så blev hun iskold og havde en lungebetændelse, som hun døde af. Hun lukkede ikke vinduerne, da det blev galt? Nej, og der har jeg jo også en samvittighedsting med det, at det måske er mig, der glemte at lukke de vinduer. Mm-hmm. Så jeg har simpelthen testet på mig selv, hvor længe jeg kan ligge i et badekar med fyldt med fryseelementer. Så har jeg taget nogle elementer fra en kummefryser og lagt dem ned i karret. Og så ligger der og blevet rigtig god til at modstå kulde. Ja. Men det er ikke rigtig noget, man har brug for til dagligt i Danmark, er det? Nej, men det er fordi, du ikke har oplevet det endnu. Det er det, jeg siger. Du vidste heller ikke det med LP'en. Men hvad er det, du forbereder dig til? Hvorfor skal du overleve sådan en kulde? Til at dø. Sådan så ikke dør. Okay, tak. Det er for at kunne rigtig... Overleve den næste isvinter. Ja. Ja. For eksempel, eller bare næste vinter. Ja. Ikke bare ikke isvinter, men næste vinter. Det er rigtig koldt, og der er nogen, der glemmer at lukke vinduet. Så kan du faktisk gå i seng, Louise, om aftenen, og så være død næste morgen, når du vågner. Mm-hmm. Især hvis der er sprunget en pære eller et eller andet, ikke? Samtidig. Hvis strømmen går, mm-hmm, og du har elvarme, og vinduerne åbne, ja, og der er fliser på bedre. Og der er minus. Mm. Ja, og så har is, helt iskolde fødder, ja, der frosser til is, og du går ud på et kakkelgulv, så falder du. Og, ja, og hvis du slår nakken hårdt mod for eksempel toiletkummen, ja, så dør du af at pege nakken. Ja, ja. Jamen, det er farligt at være livet om dagen. Hvis jeg stiller dig et sidste spørgsmål, og så kommer jeg tilbage til Louise. Ja, det skal også være det sidste. Hvad vil du sige var det den allerstørste trussel i Danmark? Hvad er det farligste i Danmark i øjeblikket? Atomkrig. I Danmark er atomkrig? Ja, ja, fordi at vi har Korea og Nordkorea. Det er utrolig vigtigt at snakke om, hvor mange våben de faktisk laver. Men det er langt væk, ikke? Nej, det er tæt på. Og så har vi også russerne, der laver det, der hedder Dirty Bombs. Mm-hmm. Og det er, det tænker jeg, hvad er dirty bombs? Men det er en bombe blandet med dynamit og så radioaktivt stof. Ja. Så du faktisk, de ved slet ikke, hvad de har med at gøre. Og der er mange russer, de har dirty bombs i tasken.
Hvis du hører en, der siger, og det stemmer, det er det, ja, eller sådan noget, så ved du, det er en russer. Det skal man være klar. Han har garanteret en dirty bomb i tasken, og han lægger ned og lægger en benlås, og lægger går igennem håndjern på. Hvorfor er din trussel i Danmark, Kasper? Russer? Jamen i det hele taget, at de her dirty bombs og den slags, hvad er det? Det er terrorisme. Det er terror, altså der er så meget terror i Danmark. Der er ikke så meget russer terror, er det det? Jo, det er dem, der er de farligste. Dem og nordkoreaner. Ja. Og ja, så rigtig mange andre. Også sorte. De er rigtig farlige. For Mozambique. Nej, det ved ikke, man kan sige så. Jo, det kan man. Altså, så meget kan man ikke generalisere, tror jeg. Jo, det kan faktisk sige. Det. Det er det, folk tør ikke generalisere med. For eksempel, hvis man siger, at russer er farlige, fordi de er sindssyge i Rusland, fuldstændig. Fra de 4 år, så begynder de at blive rigtig farlige. Og lære at lave dirty bombs derhjemme i køkkenet. De lærer først at lave borsch, og så lærer de at lave bomber. Ja. Dirty bombs. Ja, ja. jeg kan lige spørge Louise og Ditte, hvad vil I sige, at I frygter mest i dagens Danmark? Hvad er I mest bange for? Jamen, nu er jeg pludselig helt vildt bange. Altså. Ja, men hvis vi skal se bort fra glatte kakler og roser, ikke? Ja, det er også og sorte. Ja. Ja. Og LP'er, jamen det er så hvad, hvis vi først er der? Jamen, det er rangerende fra små sten, der ligger i vejkanten, ja, som der kan blive. Hvis der er en bil, der kører forbi en lille sten, og den ligesom smutter mellem dækket og asfalten, så kan du springe dit øje. Ja. Det lyder som, at du må være deprimerende at leve i en verden, hvor man ved det her. Ja, og der er Rusland jo værre end Danmark. Nå, men dig, det må være deprimerende for dig at leve i en verden, hvor du ved, at alt er farligt. Nej, jeg elsker det. Jeg sørger bare for at bevæge mig de steder, der er sikre. Hvor er det så? Det vil jeg gerne vide. Hvis der er så mange ting, der er farlige, hvor kan vi bevæge os, hvor der er sikkert? Gå langs med væggene. For eksempel kryb langs væggene. Ja, ja. Og sørg for at sidde ude i siden af rum, så du ikke får loftet i hovedet, hvis det falder ned. Ja. Det er godt. Og så har dit nummer jo også inden for rækkevidde. Det er det, du siger også. Ja. Altså bare ring. Ja. Så kan jeg ringe til mig selv. Ja. Og så hvad gør jeg i den her givende situation, skal jeg spørge mig selv. Jamen, sæt dig ud til væggen. Okay, så sætter jeg ud til væggen, John. Så sidder jeg derude. Og jeg kan også altid bevæge den. Også selvom jeg ikke er styrke mere. Jamen, du vil ikke bevæge den lige nu, vel? Altså, det kan jeg nå, for jeg trækker lynhurtigt skud hovedet af dig, hvis det er det, jeg får lyst til. Det synes jeg ikke. Det er ikke noget, jeg tænker mig at gøre, Brian. Jeg siger bare, at jeg kunne gøre det. Det ville være noget Mickey Mouse, hvis jeg gjorde det. Ja. Bare sidder og skyder hovedet af dig. Ja, ja, ja. Det ville være dumt at gøre. Det er helt lovligt, er det det? Nej, så ville jeg komme i fængsel. Ja. Så ville jeg komme bag lås og slå. Men det er helt lovligt at gå rundt og være bevæbnet nu, mener jeg. Det er helt lovligt. For nogle mennesker, ja. Hvis man er i PET, for eksempel. Ja, og det, du er ikke PET længere, eller? Det kan jeg ikke udtale mig. Nej. Okay, tak. Det må man ikke. Jamen, det var super hyggeligt, John, at du... Tak lige måde. Jeg synes bare, jeg vil sige til alle sammen, at I skal ringe til mig, hvis jeg har et problem. Ja, men det lover vi. Hvis I står og laver mad og tænker, den her kniv virker lidt for skarp, ja, så ring til mig, fordi så kan jeg godt gøre den sådan, så den ikke er skarp. Hvornår, vil jeg så spørge, det har jeg ikke erfaring med, hvornår er en kniv for skarp? Hvad er det for en situation? Kan du prøve at beskrive det for mig? Hvor fumlehovedet du er. Ja, ja. Men hvis du er rigtig fumlehovedet, så er en kniv altid farlig. Også en smørkniv. Ja, det er rigtigt. Hvis du er rigtig farlig, ja, eller dumt, dårlig til det. Så man skal ringe til dig, bare med anden en kniv? Det er i hvert fald muligt. Ja, så kommer jeg hjælper. Og det kan I sige til jeres venner op. Ja, det jeg gør, det er at gå og banke på døren og sige, at jeg er interesseret i at lave tv og eller radio, podcast, alt. Og det kan omhandle alt om sikkerhed og madlavning. Hvad tager du i timen? Jamen, det er jo en forhandling. Hvis du vil forhandle, jeg tror, vi skal gøre per mails. Okay. Så nu er det også bud efter mig. Men det var en sms, du fik til mig. Okay, så er der nogen, der ringer. Ja. Kan du prøve at læse op og fortælle mig, hvad det er for en sms? Hvad er det, folk beder dig om nu? Den her, det er en reminder, jeg sendte til mig selv om... Okay, ja. Men det er stadigvæk noget, der skal tage mig af. Ja. Det er vigtigt. Ja, det synes jeg ikke. Og jeg går rigtig meget op i at spise sundt. Så det her, det er en liste over, hvad jeg skal spise til aften. Sådan noget her. Vil I høre, hvad det er? Nej. Det er kål. Kålting. Jeg kan godt lide polske køkken, faktisk. Og italiensk mad. Så jeg laver en slags kåldolmer, som minder lidt om... pasta, hvis I kender rigatoni og... Ja, det kender jeg godt. Så fylder jeg kålen med... Med? Med kød. Kødkål. Kødfars. Ja. Kødfars, ja. Det er en slags kåldolmer med kød. Og nu har vi hørt en del om sikkerhed og om du også, hvad du spiser. Ja, kostvaner.
Ja, og det er det var, det var meget interessant. Ja, tak i lige måde. Så hvis du ikke har mere... Det har også været dejligt at høre, hvad I går laver. Ja. Så, men du har ikke mere at fortælle nu, vel? Så, nej. Godt. Men jeg kan jo lige som aflukning, som afslutning på dagens episode, gå ind og sige, at hvis I har et problem, så ring til John Smith, tidligere politiets indsatsstyrke på 35 36 22 27. Ja. Så kommer jeg lige så hurtigt, jeg kan. Jamen, så er det givet videre. Og det er især, hvis man har sprunget noget læk med noget olie eller et eller andet. Ja, eller hvis man har et kæmpe stort problem og overvejer at ringe 112, så ring 35 36 22. Ja. Er det noget, du ikke kan klare? Nej. Jeg kan klare alt. Okay. Jeg skal bare nogle gange vide, hvad det er for et problem, jeg kommer ud til. Ja, men vi kan måske spørge Louise og Ditte, om de har nogle problemer i dagligdagen, som du måske kunne være behjælpelig med. Er det noget, I... Det er meget, ja. Og det kan være alle problemer, siger du simpelthen. Ja. Er det noget, I går? Har I et problem? Jeg er virkelig dårlig til biler. Jeg er rigtig god. Det er svigermor. Svigermor. Biler. Jeg sviger mod den, dem skal man passe utrolig meget på. De er farlige, simpelthen. De kan være rigtig farlige. Ja. Hvad er problemet, Kasper, om det med sviger-moren? De kan være potentielle mordere. Ja. Du skal tænke på, Louise, hvis du kommer hjem til din svigermor og går ind ad døren, så ved du ikke, hvad hun er gang i på det tidspunkt, du kommer ind. Så er du nødt til at afsøge området lige før du kommer ind. Hun er helt uterrenlig. Hun er fuldstændig uterrenlig. Hun kan sidde ude på toilettet og læse et andet sandblad, men gennem en uge nede bag ved at begynde at afføre rundt mod dig. Louise, så der skal du være klar på, at du bliver angrebet af. Der er en rigtig farlig situation. Og du ved ikke, om hun har taget stoffer. Hun kan være på LSD, MDMA, insulin eller et eller andet. Mariana. Ja. Og rigtig død for hende. Så der er ikke at få en lagt ned og lagt benet. Men Gassi, det er jo ikke noget, der normalt sker. Det er jo ikke noget, man normalt skal gå med bange for. Jo, helt sådan. Ja, okay, tak. Mm. Næste spørgsmål. Du sagde noget med biler. Men biler, det er simpelthen, jamen, det er kølervæsker og olie og... Man skal ikke drikke kølervæsken, for eksempel. Det skal man have været med. Simpelthen lad være med at indtage drikke vand i stedet for. Ja. Selvom du er rigtig tørstig og tænker, kølervæske, det lyder som om det er noget koldt, så er det virkelig farligt. Det er kun bilen, der får noget ud af det. Hvis du drikker det, Ditte, og det ser lækkert ud, så dør du. Du kan dø af det inden for meget kort tid. Der kan gå et par timer, og du kan have det rigtig fint. Men fordi du har drukket kølervæske, så begynder din krop langsomt at gå i chok, og dine lunger vil blive fyldt med vand, og så dør du. Ja, jeg synes, at super godt. På en eller anden måde, at efter vi har mødt dig, John Smith, er det som om, at verden er mere deprimerende sted. Jeg gør verden til et bedre sted. Ja, men jeg synes, at det er blevet trist nu, jeg har sådan lidt en... Det er det, jeg kan. Ja. Fordi at folk de får øjnene op, hvor farligt et sted i verden er. Så det er jo positivt. Og du er, der er kun den ene løsning, det er dig simpelthen. Det, altså, ja, det er jo fint nok, men... Der er mange... Jeg har set en masse Oprah Winfrey. Og jeg synes, hun kommer med rigtig mange gode fifs, som man lærer noget af som mand også. Så det vil jeg sige, det kan man også se. Jeg kan spørge hurtigt, hvad er det bedste fif, du har fået som mand af Oprah Winfrey? Jamen, det tror jeg er at være fokuseret, se hele tiden. Lad være med nogle gange at se for meget fremad. Bare se på, hvad skal du lave i dag? Ja. Hvad skal du spise i aften for eksempel? Ja. Simpelthen enkle ting, simplificere din hverdag, og tage én ting i gang, et skridt ad gang. Men tak, John Smith. Det var hyggeligt, du lige bankede på døren og kom ind her. Det var meget... Uindbudt, kan man sige, men vi kan jo så... Du kan lægge et visitkort eller et eller andet. Så ja, men det er det. Og så synes jeg, folk er velkommen til at ringe. TV2, det er til SBS, til 3. Ja. Så kan jeg komme ud. Jeg kan stå for sikkerhed. Ja. Men tak for det. Det lyder spændende. Har du en firma? Nej. Jeg har mit eget firma sådan set. Ja, om det er godt, altså. Så det er jo bare at give mig et kald. Ja. Cool. Og som sagt, så har jeg også masser af våben. Og det skal vi ikke have. Vi har ikke brug for våben. Rigtig. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, det var altid. Og du kan gerne blive siddende, bare du gør det i stillet selvfølgelig. Ikke? Ja. Nu skal vi jo snakke om TV. Nu runder vi i dag. Nej, måske med dig, men jeg snakker lige videre med lidt med Louise og dit. Der er afrunding. Ja. Ja, jeg snakker lige lidt smule længere videre, ikke? Så kan du tage en lige side der. Så, ja. Louise, det er meget ked af, at vi skulle snakke meget mere med, om jeres... Super oplysende. Om jeres nye serie. Jeg vil spørge her... Hvad er en tv-serie i forhold til verdensserie? Det er sikkert. Det er ikke. Alting føles mindre vigtigt nu. Fuldstændig. Og jeg har ikke... Der er sat perspektiv på det. Det er det. Nå, men jeg skal lade mig kramme mine børn, inden det er for sent. Kan jeg godt mærke. Ja. Er der noget, som I vil opfordre lytterne til, at ud over jeres tv-serie selvfølgelig, som man skal se,
Hvilken dag, hvad klokkeslæt kommer den på det her? Fredag aften, 21.30. 21.25. Eller skal du blive på 25. Lige efter nyheder, er det ikke rigtigt? Jo. Og så kan man se det på nettet, ikke? Hvis der er et eller andet. You can. På det er DR, der kan se gratis på nettet. Det var det, jeg så det. Og der kan jeg også lige indskyde, at man det er nok skulle kunne lade sig gøre at finde PIS på DVD derude et eller andet sted. PIS. Nå, det var det, der tænkte om. Nå, ja, så er Simon Bunde. Ja. Og Michael det kan man i en fona eller noget. Jeg tror i hvert fald på nettet. Ja. Jamen, jeg har ikke hørt om det, men det kan da godt være, at man kan. Et eller andet gammelt arkiv eller et eller andet, ikke? Plus på Target. Target. Ja, det betyder, når man sigter, så siger man plus på Target. Okay. Når der er plus på Target, så kan man opføre rundt. Ja, det er okay. Ja, det er order to go. Ja. Yes. Men udover jeres tv-serie, er der så andet, der har I gang i nogle stykker eller noget, I foreslår folk ud og kigge på, som I har lavet? Altså, hvis man bor i Odense omegn, så kan man tage på Odense Teater den 1. september og se vores modernisering af Holbergs Den Vælsignede. Den Vælsignede? Ja, jo. Så I har lavet Holberg. I tænkte, Holberg, det er simpelthen ikke godt nok. Det laver vi lige om. Ja, det er faktisk rigtigt. De spurgte os, som vi ville, ikke? Mm-hmm. Det ville vi gerne. Og det blev rigtig sjovt. Okay. Romantisk komedie. Ja. 1. september i Odense? I Odense. Og en måned frem, ja. Hvem står for sikkerheden på Odense Teater? Hvem gør det? Altså, men vi siger det videre, det er helt sikkert. Ja. Fordi det tror jeg ikke rigtig er nogen, der gør seriøst. De mangler en garanteret sikkerhedsrepræsentant. Det handler nok. Kan man sagtens forestille sig. Er der Vel af LP'er. Ja, lamper. Ja, helt sikkert. Ja, de har vel lamper sådan, ja, ikke? Kan jeg forestille mig. Bare i arbejdspladsen, ja. Jamen, jeg siger bare, at jeg har hørt en historie om en 10 kW, der engang faldt ned fra et teaterloft og slog en ihjel, men der var meget tæt på. Hvis den havde ramt en, så ville vedkommende have været død. Ja, bestemt. Så det er rigtig fint lige at holde øje med, om de sidder oven. Man kan ikke stole på sådan nogle lys. Tak, Jens. Er der noget, du kan lave reklame for, som du synes, folk skal gå ud og tjekke ud? Du har lige nævnt en tip, der hedder PIS, siger du? Ja, og hvis man mangler noget at se derhjemme, har lyst til at se et eller andet, så er der en rigtig god politiserie, der hedder NYPD Blues, som man skal se. Ja. Og District Hilsty Blues er også en, der meget polititing, kan du godt lide. Miami Vice kan jeg godt lide. Og Top Gun, det er en politifilm, men jeg synes bare, at det giver et godt indsigt i, hvordan piloter arbejder i USA. Jamen, tak for det, John Schmidt. Og tak til Louise og til Ditte. Og I skal selvfølgelig hver eneste fredag de næste, hvor mange uger? 7 uger. Yes. Skal man se jeres ting om aftenen på danmarksradio.dk. Og så vil jeg bare sige tak til jer sammen. Og jeg vil også lidt tak til dig, John Schmidt. Tak, fordi jeg måtte komme. Ja. Og tak til Lita, tak til Louise. Selv tak. Ha' det rigtig godt.